for helvede. Det er godt, Niels Jensen. Er det ikke rigtigt? Er det rigtigt udtalt? Ja. Men det er svært. Det er så svært. Nej. Var det bare, fordi du kunne finde på noget, eller var det bare, det er det fedeste? Det er originalt i det her samlede. Det er rigtigt, Niels Jensen. Sådan, så er der allerede beef. Okay, er du klar, Niels Jensen? Ja. Yeah. Godt. Dine 90 sekunder, de starter nu. Tak for nu.